Goddag, velkommen til. Vi skal tale om noget meget spændende. Det hedder værdikæder. Og værdikæder, det er en metode, man anvender til rigtig mange forskellige ting i skoler og på arbejdspladser og alle mulige steder. Og der er ikke en akademiker, der ikke har mødt dem, og ikke en sælger, der kender dem. Alle kender dem. Ideen er sådan meget enkelt. Når vi prøver at sælge, eller når vi prøver at producere, eller når vi prøver bare at få et overblik over et eller andet, så gør vi det, at vi vil typisk altid lige kigge os om efter, hvor er det, de kommer fra. Så der er et eller andet sted med noget, der kommer et eller andet sted fra til noget andet. Og så kommer der bagefter, når vi har noget, der bliver et råstof, det kommer herfra. Der er en kilde. Lad os lige skrive kilde der. Så når det er kilden, så får vi et råstof her. Og det vil jo så være det, vi kan bruge. Og det her råstof, det sender man sådan videre. Måske skal det bearbejdes undervejs, og når det så er blevet bearbejdet, så skal det transporteres. Og under transport, der kan det være, eller efter transporten, så skal der produceres et eller andet. Det kunne være linned for eksempel, der bliver sendt bomuld ud til linned som råstof, og bomulden kommer fra bomuldsbusken, der skal passes. Vi er nået frem til et eller andet sted, hvor vi skal producere en t-shirt, og det kunne være, at det var noget andet end t-shirt. Efter t-shirten, så skal vi jo have sendt den videre, så den skal i noget transport igen, og vi skal ud i en kædeforretning måske, eller bare en lille butik, eller vi skal bare have det til at være noget, vi kan sy selv, og så skal vi have det solgt, og når det er solgt, så på et tidspunkt, så rammer vi lige en eller anden person. Høj, der er en, der er glad. Nej, min glade nye personjakke eller min t-shirt er kommet frem, den har fået en værdi. Og den værdi af den jakke, den kommer så dels af, hvad var værdien af råstoffet, hvad kostede det. Men hvad der er meget vigtigt, det er, at værdi, et er, at vi kan sætte penge på det, og det gør vi tit. Men en værdi, det er også noget, folk skaber sig inde i hovedet. Det kan da godt være, at jeg ikke vil betale for at få mig et glas vand, men det har en værdi. Jeg skal have vand en gang imellem, men alle har lyst til vand. På et andet tidspunkt kunne det være, at det skaber en værdi for mig at høre noget god musik, men jeg har ikke råd til at høre det eller købe det, jamen så vil jeg gerne have det alligevel. Det skaber værdi at være et godt selskab, og et godt selskab er jo ikke noget, man køber. Men der er noget mere ved værdi, for hvis det nu er noget produktivt, et stof eller en genstand, på et tidspunkt så bliver vi trætte af den, og så skal den jo smides væk. Og når den er blevet smidt væk, så skal vi jo have sendt den ud på et deponi, kalder vi det. Den skal ud og blive gravet ned, og så vil vi ikke se den mere. Men vi kan jo også tage at gøre den og sende den til genbrug. Og når den bliver sendt til genbrug, så skal den jo bearbejdes. Og når den er bearbejdet, så skal den videre sendes ind i kæden, i en eller anden kæde, et eller andet sted, som noget genbrugt, der kan indgå som råstof i en ny øvelse, i en ny værdikæde. Det kunne være det samme stof, der kører en gang til. Det kunne også godt være, at det bliver sendt ned i en anden værdikæde, hvor vi så har et lille led her. Og i den her værdikæde, der har der været måske rigtig mange andre ting, der går igen. Og måske bliver det hele sendt tilbage igen, eller også ender det alt sammen ned i det samme hul. Boing, ned i hullet, ned i deponiet. Deponi, det er en losseplads. Det kan også hedde mange andre ting, men det er hernede, hvor tingene slutter. Det er den endelige gravplads. Det er en værdikæde, og dem kan vi lave rigtig mange af. Hvis vi nu laver en værdikæde, hvad er det så de enkelte led består af? Ja, vi kigger lige en gang på, hvordan det kan se ud, når vi har sådan et lille element. Lad os kigge på det der element der. Vi laver en firkant, og den firkant, den har sådan et procesdiagram, eller det handler også om at være en proces. Her er en aktivitet af en eller anden slags. Og det kan jo være, at den her aktivitet, den starter med, at det er at udvinde råstof. Lad os kalde det udvinde råstof, fordi udvinde råstof, det er jo som regel noget, vi henter ude i naturen. Det kan være noget, vi graver op, eller det er noget, vi dyrker. Planter, de vokser jo hver eneste år, og vokser glædeligt og munter, der får deres energi fra solen. Derimod, hvis vi skal grave noget ud af jorden, det kunne være kulstof, det kunne være
metaller af en eller anden type, så er det begrænset, hvad der er i det. Der kommer ikke noget nyt hvert år, så præcis hvor det kommer fra, det er ikke så vigtigt, når vi laver det her aktivitet, der hedder udvinde råstof. Men når vi har en aktivitet, så vil der jo altid være nogle forudsætninger, så det sætter vi lige på heroppe for oven. Der er nogle forudsætninger. Og de der sådan forudsætninger, der følger til hver aktivitet, skal vi lige have skrevet forudsætninger. Det tror vi lige skal viske ud her. Forudsætninger. De her forudsætninger, som vi bemærker os her, jamen det er jo sådan noget som, at vi skal jo have nogle råstoffer. Der skal være noget, der er dyrket. Er der noget, der er dyrket, så er der jo også nogen, der har passet det. Så der er blevet lavet en pasning. Og for at det kan blive passet, så er der jo nogen, der skal have plantet det. Og skal vi have noget plantet, så skal vi jo også have det rigtige klima til at plante i. Det nytter jo ikke noget at gro gulerødder, hvis det hele er frostvejr. Og det nytter jo heller ikke noget at dyrke kokosnød, hvis vi har vinter 3 eller 6 måneder om året. Så der er også lige pludselig kommet noget geografi på her. Hvor kan vi være henne? Og de der sådan, personer, der går rundt her og passer det, det er jo personale af en slags, eller nogle andre fagfolk af alle mulige typer. De skal jo have noget løn, og så noget løn, det afhænger jo af, hvor de bor og hvordan det er lokalt. Så det er jo de lokale forhold, der spiller en rolle. Og det er her, hvor at vi pludselig begynder at snakke om økonomi. Alt det her får lige en lille pil på, for det er noget, der indgår i den her aktivitet, der er en forudsætning. Og når vi har en forudsætning, eller noget, vi skal bruge nogle materialer, der går ind i det, så på et tidspunkt, så ud af vores aktivitet, så sender vi noget videre. Vi skal også lige nævne undervejs i alt det her, der kommer selvfølgelig penge til undervejs. Vi skal bruge nogle penge. Vi sender noget materiale videre her, lad os nu sige, det kunne have været noget stof, noget linned, eller vi har dyrket bomuld. Bomulden, den skal jo så samles op, så den skal måske lige bearbejdes, lige så snart den er udvundet, så der er tit en bearbejdning. Det her er jo lidt forskelligt fra stof til stof, men der er en bearbejdning. Og for at bearbejde noget, så skal vi måske have en fabrik i nærheden, så den her fabrik, når den er der, så skal vi have dyrket noget andet. Hvis der skal noget med, så skal vi måske grave noget farvestoffer ud, så de der farvestoffer, de kommer måske fra et tredje sted. Vi skal have sat nogle farvestoffer til for at få lavet vores linned eller vores bomuld om til linned, så vi fortsætter herudaf. Når de bliver arbejdet, så skal det måske transporteres. Og hvis transporten er sådan lige hen til den lokale næste sted, det kan være en transport til noget meget nært, lige ned på lageret, så er det jo ikke noget stort. Men hvis nu sejler transporten hele vejen rundt om jorden, den halve jord, det gør vi jo i dag med rigtig mange ting, jamen så er det pludselig blevet til en global transport. Så der er jo noget med noget afstand, og hvor meget og hvor længe. Og der er også noget med tid, der bliver brugt på transport. Og der er noget med transportpersonale. Også her skal nogen tjene nogle penge. Og her der er skatter og afgifter og alt muligt andet. Så når transporten den når frem til sin destination, så vil der typisk være et eller andet. Den indgår måske i en produktion. Hvad kunne det være? Jamen det kunne jo for eksempel være det farvestof, som jeg lige nævnte herover. Det kommer jo i sig selv fra en produktion af farvestoffer. Det kunne være nogle små mineraler, der er udvundet. Der er mange muligheder for, hvad det kan være her. Den der produktion, når den er blevet kørt, nu behøver jeg vist ikke nævne, at for at lave en produktion, skal vi jo også have nogle mennesker til at komme på her. Så vi skal have noget personale, og vi skal have en fabrik, og alt det der skal til for en produktion kan køre. Når vi så har den her produktion, så skal vi jo have sendt den videre til nogle andre på en eller anden måde. Det kan være, at vi sælger tingene herfra. Vi har brug for at få varen solgt. Det er ikke alle ting, der bliver solgt, men det kunne jo være, at der var salg involveret i det. Det afhænger fuldstændig af, hvad for et stof man kigger på. Og så på et tidspunkt, så kommer den endelig frem til det her sådan punkt, hvor den skal forbruges. Forbrug. Og forbruget, hvad kan det være? Ja, hvis det nu er noget, vi kan spise, så er det jo nemt. Hvis det er gulerod, så bliver det spist med det samme. Hvis det er en skjorte, det kan være vores linned, sengelinned eller noget lignende. På et tidspunkt, så har vi forbrugt det, og når det er blevet forbrugt, så er der ofte en cyklus mere.
fordi så skal vi jo til at smide væk. Og den der sådan smide væk ting, hvis vi smider noget væk, det vi gerne vil undgå nu om dagen, det er mindst muligt, det skal gå herned i en endelig slut ting, det hedder et depot. Nogle gange hed det i fortiden bare en losseplads. Dernede, der ligger det, og vi graver det væk, og så tror vi, det er borte. Det er det jo ikke. På et eller andet tidspunkt, så er der nogen, der finder ud af, at man kan bruge det. Det meste prøver vi så vidt muligt at sende til genbrug på den ene eller den anden måde. Det kan være, at det bliver hakket, kogt, bagt, stukket ned, gensolgt, hvad ved jeg. Der er masser af muligt. Og det der genbrug, det kan vi jo så sende videre til noget råstof. Råstof. Vi prøver igen, det bliver lavet om til nyt råstof. Og det der råstof, det kan jo så gå tilbage i vores kæde, eller det kan gå til en ny kæde et eller andet sted i verden, hvor de nu har en ny kæde, der kører. Det er en værdikæde. Det er meget enkelt. Sådan en værdikæde undervejs, så kan man jo skrive til, at hvis man interesserer sig i geografien, så kan det jo være noget med, hvornår kan tingene sejles, hvis det er det. Hvis vi er i Arktis, kan man kun sejle tingene ud om sommeren. Vi kan skrive noget på, hvor er det rigtige klima er. Hvis vi skal dyrke kokosnødder, nytter jo ikke noget, vi laver det oppe i det nordlige Skandinavien. Omvendt så er der jo ting i det nordlige Skandinavien, vi ikke kan lave alle mulige andre steder. Det er hele tiden noget med at afveje geografi og biologi. Hvor kan de her sådan ting gro? Kan man have kartofler i Sahara? Nej, det går nok ikke. Så hvis vi skal have kartofler til Sahara, så skal vi have en anden værdikæde, end hvis vi dyrker kartoflerne lige ude i vores baghave og bruger dem med det samme. Er der nogle præcise ting, vi skal vide om en værdikæde? Er der altid en måde at gøre det på? Nej. Det er fuldstændig op til en selv, hvordan man vil have det. Men typisk så vil man have sådan nogle æsker her. Nogle gange kan vi skrive penge på. Lad os prøve en gang at skrive penge på. Det kunne være, at hernede i den ene del, jeg skal lige have den grønne farve på, for ligesom at bruge dollarpenge, hvis det er det. Personalet hernede, de tjener måske kun 10 kroner, hvis vi regner det. Der skal lige regnes ud, at det er jo forskellige valuta. Så hvis man laver det her langt væk i et lille småt land med lave indtægter, så koster det heller ikke så meget. Undervejs så kommer der måske noget bearbejdning til, at de skal bruge 20 kroner, og på et tidspunkt hele vejen igennem her, så er der noget transport, og de skal have deres ekstra 5 kroner på, og så kommer vi hen til noget produktion, og der kommer måske 35 kroner på, og så kommer vi hen til salget, og de skal jo også have nogle penge her, så de skal måske lægge 10 kroner oveni. Så kommer vi frem til her, fordi alt det her, sådan, det skal jo på et tidspunkt betales af nogen. Så hvis vi lægger de der 10 kroner sammen med de der, sådan, var det også 10 kroner, 20 kroner, og så lægger vi 5 til, så får vi 25 kroner, og så havde vi 35 her til 25, det må jo være 60, og så lagde vi plus 10 til, så får vi 70 kroner. Så hvis den her person herude har lyst til at betale 70 kroner for det, så gør de det, minus 70 kroner, så får vi pengene til at passe undervejs. Det kunne også være, at vi ville måle undervejs, hvad er det for noget, hvor meget CO2 indgår der i det, hvor kan vi sætte tingene ind, hvor kan vi spare noget CO2, sådan at når vi kommer herhen til forbrugstidspunktet, så er det måske et CO2-regnskab, som egentlig passer meget godt med det, men igen, vi kan samle op undervejs. Vi skriver lige CO2 her, og så damper der CO2 ud herude i hjørnet. Så har vi en mulighed for at se, hvor meget går der af her. Og den farer den vej der. Sådan et diagram som det her, sådan, det er værdikæder. Men værdikæder, de indeholder meget mere. Man kan skrive forudsætninger på, man kan flytte rundt på dem. Man kan have de samme forudsætninger, der går ind i flere værdikæder, hvis man har brug for det. Man har også en mulighed for at lave noget helt andet, når man laver værdikæder. Kan man også lave noget, der handler om årsag og virkning. Årsag og virkning, det er sådan nogle diagrammer, man også bruger meget tit i alle mulige former for analyser. Lad os nu lige kigge en gang her. Vi har en årsag, og den årsag, den er måske kommet frem til, at her, der sker der pludselig en stort uheld. Det her, det bruger man det til nogle gange. Man bruger det også til noget, der er godt. Så har man sådan undervejs set, hvad er det, der kommer til. Jamen i produktionen har vi måske sat noget farvestof til. Og her lidt tidligere i salget, der kom der måske noget varme undervejs.
Og det her varme sammen med farven, det giver måske lige pludselig en eksplosion. Når vi laver årsag og virkning på den her, så er det typisk eksplosion, skal vi lige have med. Så er det typisk noget med, at vi skal have fundet ud af, hvor var fejlen, hvad var det, der var problemet undervejs. Og det kan være her, der kom der nogle kemikalier ned i vores bunke. Så det her, det er en anden måde at vise, hvordan tingene udvikler sig. Vi kalder det årsag og virkning, men det er stort set det samme som værdikæde. Så hvor starter vi med at lave en værdikæde? Ja, lav dig en oversigt over, hvad du tror det er. Hvor starter det, og hvor slutter det? Start med at finde ud af, hvad er det folk forbruger, og så finde ud af, hvordan er det skruet sammen. Havde det nu været chokolade, vi spiser her, så ville vi et eller andet sted hernede af rækken henne i enden måske have noget med. Herude, der starter vi med, at vi skal have udvundet noget kakao. Og det der kakao, det skal jo komme fra nogle planter. Og til sidst, så slutter det måske herude med chokolade. Og det smager jo altid godt, men der er meget i det chokolade, man skal tænke på. Så lav en oversigt, hvor du arbejder sig tilbage fra chokoladen, hvis det er den handler om. Og så arbejder man sig tilbage igennem sin kæde. Og man kan gøre den kæmpestor, og man kan gøre den uendelig lang. Men man kan også godt lige klare den på 20 minutter med det, man ved. Og jo mere man læser, læs om det. Jo mere man læser, jo mere kan man forbedre sin værdikæde. Så bliver man simpelthen klogere og klogere. Det var lige et kvarter om værdikæder. Jeg håber, I synes, det var spændende. Det var Henrik, der skrev det. Henrik snakkede. Og han lavede det til glæde for, hvem der nu måtte høre det. I dag der er det 2025. Held og lykke til jer.